tid til Brande anno 2022, og første del af bussen er allerede på plads. Og vi mangler lige to andre biler, som kører ud over den her bus. Nu er vi på vej ud for at hente træneren og de sidste spillere. Det er mig, der står herude og banker på. Hey, kællinger, vis mig jer tatter. Skål, piger. Næste stop, Sille. McDonald's i Nyborg. Passer perfekt. Nej, du filmer mig ikke. Det vil jeg sgu ikke have. Vi snakker faktisk om, at du fik brændende stop. Starter nu. Jeg kan ikke i Nej. Vil du præsentere dig selv? Nå, men jeg hedder Mette. Okay, du danser sygt til ind i lørdag. Let me introduce you to the party people. In the club. Så har vi spillet første kamp, og vi vandt. Og den næste kamp skal vi spille 11.45. Den første spillede vi 8.45. Og nu ligger vi bare og slapper lidt af og venter på næste kamp. Hvad tror du så har sagt? Nu er dagen færdig, og vi holder til at holde opvarmning lige nu, inden vi skal over til festen, og det er mega hyggeligt. Champion! Marca Luisa Tepel! Oh.
siger farvel, hold, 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 hold. Lad mig se dig gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig se dig gå op og ned. Kom nu, vi ved, jeg kan se dig så. Brændte i går. Jeg har faktisk overhovedet ikke fået filmet søndag. Men ja, vi var over til festen over i Brændehallen om lørdagen, som jeg har en masse klip fra. Og så stod vi op, jeg mener det var klokken 8 eller sådan noget, over at spise morgenmad. Og jeg har overhovedet ikke fået filmet noget maden. Men det har simpelthen været, fordi det har simpelthen været så hyggeligt, så jeg har fuldstændig glemt at tage mit kamera op, fordi jeg simpelthen bare har hygget mig i alle de her dejlige personers selskab og nærvær. Vi var rigtig mange unge i år, fordi der er rigtig mange, der rykkede op på seniorholdene, og vi har også fået nogle nye spillere til, så det var bare mega hyggeligt, at man endelig havde en sådan rigtig rystet sammen tur på hele 3 dage, og det var bare mega hyggeligt. Søndag formiddag spiller både herrer og damer omkring klokken kvart over 10, halv 10, ja kvart over 10, halv 11 eller sådan noget, tror jeg, vi begge to spillede. Og vi damer, vi vandt den første kamp og røg i, ja, jeg tror det er det, man vil kalde en semifinal. Der taber vi så med 1, så der kørte vi hjem. Og herrerne, de nåede vist altså at spille 2 kampe, før de røg ud og også kørte hjem. Men alt i alt, det var en mega fed tur, og ja, som sagt, har jeg ikke fået filmet så meget, men det er simpelthen, fordi det har været så hyggeligt, og man bare har
suget til sig alt det her sociale og festlige og håndbold og så videre. Og så vil jeg bare gerne sige tak til alle de her skønne mennesker, der har været med på den her tur og bare har gjort weekenden helt fantastisk. Den har bare været helt igennem fantastisk, der er ikke så meget at sige til det. Der er ikke super meget indhold i år, ligesom der var sidste år, men altså, vi har hygget os mindst lige så meget som sidste år. Så ja, mega, mega fed tur med de dejligste mennesker, der findes overhovedet, og den dejligste hummerklub overhovedet. Og ja, nu er det hverdag igen, og nu kommer der almindelige vlogs fremover. Så tak fordi I har set med. Jeg håber, at den var hyggelig, selvom at der ikke er lige så meget forskelligt, som der var sidste år. Ja, hej! Put some girls around, but I'll be. Put some girls around.